Velkommen til endnu en unboxing her på Tweak.dk. Dengang er det en ID cooling køler, vi skal kigge på, SE214X, som er nomineret til en TDP på 130 watt. Lad os kigge en gang på kassen. Her på forsiden der har vi et billede af selve køleren med en smule features hernede i bunden af hvad selve køleren består af. Kigger vi på den næste side, står der også nogle features af hvad selve køleren den kan og tilbyder. Om på bagsiden der har vi nogle specifikationer, der er skrevet med tekst i forskellige sprog her, og selve specifikationerne står hernede i siden. Den sidste side, den viser selve dimensionerne på køleren med mål, højde og bredde og dybde. Og den viser også hvilke processorer som selve køleren den understøtter. Lad os prøve at tage den ud. På toppen har vi en brugervejledning. Og vi har en kasse med ting i. Neoprenskum, det er ikke set så tit. Lægger vi lige til siden. Og selve køleren. Lad os tage et kig på køleren først. Der var lige noget silikagel. Selve køleren først. Den ganske almindelige køler. Den her den har fået lidt skade, kan jeg se. Den har fået noget tryk af en eller anden slags. Det er selvfølgelig ikke så godt. Det er ikke så rart, at man får sådan en køler, der er kommet til skade. Og selve beslaget sidder heller ikke fast her. Den har åbenbart været smidt lidt rundt i posten, tyder det på. Jeg må se, om jeg kan rette det op. Så sådan ser den ud. Der er god afstand imellem køleriberne her, så der kan komme masser af luft ud. Den er synkron, ser det ud til. Asynkron på den led. Synkron på den led. Hvilket betyder, at der er understøttelse for rammene, der står meget tæt op af soklen her. Og herover der har vi jo VRM-modulerne på selve bundkortet. Så det er udmærket. Der er mulighed for at sætte 2 blæser på, hvis der følger beslag med. Det ser vi lige om lidt. Så man kan sætte en blæser på den her side også. Sætter den herover. Sådan der. Lad os se, hvad der er i kassen. Man kan godt se, at den har fået nogle slag og noget her. Den har fået noget tryk af forskellige slags. Der var ikke nogen tegn uden på selve kassen, men vi må se ad. Så har vi alt, hvad der er i kassen her. Der er beslag, der skal sidde over selve kølerhovedet. Så er der forskellige beslag her, formodentlig til noget Intel eller noget AMD. Der står her, står der noget mærke. Hvad for noget processor der er understøttet. Det er åbenbart forskellige beslag, alt efter hvad for en Intel processor der er understøttet, har vi der. Der var noget mere silikagel. Væk med det. Lad os kigge i denne her pose. Der har vi en bagplade til bundkortet. God, solid bagplade, forholdsvis tyk. Vi har nogle skruer. Der er en pose med skruer. Vi har noget kølepasta. Og til sidst her, skal jeg lige have det ud, der har vi 2 clips til endnu en blæser. Så man kan altså montere endnu en blæser på. Det var det for den gang. Jeg takker fordi I ville kigge med.